Stenkast mod tog udsætter ikke blot DSB for ekstra udgifter og passagererne for forskrækkelser og forsinkelser, de er også livsfarlige for de typisk unge stenkastere. Også mentalt kan det få omkostninger, og det kan være vanskeligt at komme ud af misbruget. Vi har talt med en af de unge, som har valgt at være anonym. Ja, altså det startede nok dengang i folkeskolen. Der var en pige, der hed Anna, som jeg godt kunne lide, og som boede ude ved skoven. Så jeg tog min cykel derud, og jeg kunne se, at der var lys på hendes værelse. Og så de havde sådan et blomsterbed, så jeg tog noget grus fra det og kastede det op på hendes vindue. Det lød helt vildt fedt, da det ramte glasset. Derfra var jeg hooked, kan man godt sige. Jeg begyndte at finde sten på stranden og slå smut. Jeg havde altid sten i lommen. Når jeg gik forbi et træ, så kastede jeg en sten. Når jeg så en fugl, så kastede jeg en sten. Selv når jeg spillede computerspil, så kastede jeg også med sten. Til sidst så eskalerede det, og jeg stod og kastede med sten mod togene. Jeg mistede kontakten til mine venner og min familie, fordi jeg kun tænkte på sten. Men så kom jeg i terapi, og nu er jeg ikke længere til fare for mig selv eller andre. Ronny har siden fået hjælp med sit misbrug, og hans historie kan hjælpe os med at forstå de andre unge, som kaster med sten mod DSB-toget.